Hej og velkommen til. I dag der skal vi spille to kampe. Der er sket lidt siden sidst. Vi har spillet en enkelt ligakamp mod Liverpool og en ligakamp mod Frankfurt. Som I kan se, så har vi tabt dem begge to. Der står 4-1, 5-1 til Frankfurt. Begge kampe har faktisk været dominerende af boldbesiddelse. Og som I kan se, 79, 87, 90 minutter. Helt galt, og her 90 plus 1, 90 plus 5, det er også galt. Ja, det er ligesom til sidst, så knækker holdet fuldstændig midt over. De bliver trætte, de bliver skadet. Fra jeg med Pere scorede som det første mål for os. Vi kom mod Liverpool, som startede med ham inden. Det var efter, så også jeg skadet. Så lige nu, så har vi ret mange skader på vores indbæk. Faktisk, vi har tre angriber skadet. Næsten 4. Brian Pereira, han er taget på vej tilbage. Han har været lidt skadet mod Leverkusen. Ivicevic kom faktisk tilbage. Blev så udtaget til sit landshold for... Hvad det? Bosnien, tror jeg det var. Ja, Bosnien. Udtaget til Bosniens landshold. Og jeg tænkte, det er ikke godt, når han ikke kom til skadet, så jeg vil prøve at trække ham til. Det kunne jeg så ikke. Det resulterer så i, at han blev skadet i næste kamp, og nu er han så ude i 7 dage og 2 uger. Så har vi Jonas Ribber, han er ude i 4 uger, 2 måneder, 4 uger, 2 måneder. Selvkær på vej tilbage, der er 11 dage og 3 uger. Så har vi Raida, som også blev skadet i vores første kamp, hvor det var. Det handler. En af de taktikker, jeg sådan en gang prøver at bruge, jeg går lidt over i 4-2-3-1. Og de her spillere, vi kan se, der er sådan mange spillere, det er fordi, at de har spillet dårligt, når de spiller sammen på samme position her. Men deres spilleroller har været gode. De er gode til de roller, de har fået, men de har bare ikke kunnet spille sammen, de to. Og det vil sige, at vi skal have gjort noget ved den her højre kamp herovre. I og med, at vi ikke rigtig har helt store at skulle skyde med. Nu er Lazaro, han er gået tilbage. Kan vi godt sætte ind? Der er mindre risiko her. Det giver nogen fitness overhovedet. Alternativt vil det så være at sige, at vi tager den højre bakke. Mere forsvaret. Jeg sagde, at han var en 14, men så ser han ikke kan løse med den problemstilling, vi har på den her midtbane. Jeg vil egentlig gerne spille med lidt offensivt på midten. Jeg tror, at jeg har med sig at se kort. Jeg tager med. Vi har ændret angrebet til en komplet angriber. Det passer rigtig godt til de indgående, vi har. Solas. Gerne blev vores bedste angriber. Det er første vej, indtil de andre kommer tilbage. Ellers, når de så engang vil komme tilbage, så tænker jeg faktisk, at vi går til en fremskridt, der passer rigtig godt til de andre angriber. Så vi stiller i dag med en komplet angriber. Og i dag, der skal vi simpelthen spille mod Lazio. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal høre. Vi er faktisk ret lige i forhold til favoritfærdigheden. Det er ikke ligesom Danmark i aften, der er på at vi er 20 gange igen, hvis Danmark vinder med et andet kontrol. Men jeg synes faktisk, vi kunne på hjemmebane, og vi kunne godt gå efter at få et godt resultat. Det synes jeg ikke er urealistisk på nogen som helst måde. I kan se, at jeg ændrer min skærm her. Min tro skærm. Jeg hentede den her Ultimate Sport Beam fra Loki. Og også er en af dem, der florerer meget på YouTube. Jeg synes faktisk, hans måde at opstille tingene på er rigtig godt. Man får en masse informationer på mål af assist, de generelle oplysninger, statistiske oplysninger. Så får vi det der med evner, potentiale, værdi og deres generelle tilfredshed. Vi har nogle glade spillere. Altså. Og indtil videre, så er der ikke sådan nogen, der yderligere er utilfredse trods vores kampe. Og vi ligger altså også. Vi ligger ret langt nede i ligaen. Vi ligger jo sidst på
det er dog efter tre kampe, at vi har også mødt. Nu kan vi se Frankfurt og Liverpool, der kan have 6. De har også gjort det godt, det deres tre første kampe, det må man sige. Så har vi Bremen efter Lazio-kampen, spiller vi kampen mod Bremen også. Og så må vi se, hvordan det kommer til. Men i hvert fald, jeg tænker, at vi skal prøve at spille kampen mod Lazio. Det er klart. Ja, vi prøver. Jeg har overvejet til en kur i stedet for... Jeg har også gjort det bedre, at jeg spiller 1-2-2-2-2. Og det var ikke 1-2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 -
Vi har skiftet lidt på målmandspositionen. I og med at Thomas Kraft spillede 3 ligekampe og går 10 mål. Det er en meget, meget dårlig statistik for målmand. Jeg tænker, han skal have en break nu. Og så sidder jeg ude i Rune Jarstein i morgen. Prøv at se, om han kan lukke det. Der skal ikke meget til for at lade det. Jeg tænker, hvis han får målet rent før den start. Og så også i gang i angrebet, det er simpelthen noget til. Det halter simpelthen meget. Så vi må prøve at se, hvad det er. Jeg har ikke de helt store forhåbninger på mig nok. Jeg tænker, vi skal prise os lykkelig, hvis vi kan få en uafgjort. Vi har altså vores opspiller. Spillermåde, som er meget, meget hårdt defensivt. Folk er også gode spillere, de har i deres. Vi skal være særlige, vi skal prøve at se, om vi kommer udenom de her kanter herude. Rundt om. Det er vinde faktisk, vi har. Det vil være ret offensivt for vores. Det betyder også, at vores. Vi kommer til at stå imod rigtig meget. Det kan være, at vi er nødt til at rykke en defensiv midtbanespiller. Men jeg tænker, vi starter med opstilling, så må vi se. Det kan jeg så godt, at jeg har den rigtig rigtig meget lignende. Vi kan skrive på et design, så vi kan gode løb. Godt, vi må se, hvordan det kommer til at løbe. Som sagt, vi er i Europa med Olympique Marseille, Lazio og Skin og Tjekkiet. Så kan jeg lide. Kan du? Ja. Det er lidt typisk kamp. Han er ikke særlig god opfølger, men jeg har bare ikke andre. Jeg har ikke andre nu. Salam Kalu. Det er ikke drengene. Det må vi nok nu om. Og Brian Pierre, han kommer nok højst sikkert også. Det er der. Nu der. Det er også for godt. Det er godt. Det er super. Super godt blevet gået. Hallo? Nu skal den bakke. Det er svært. Skældet. Yes. Papa. Den har jeg brug for. Det kommer jeg. Jeg har ikke andre. Det er skidt, når midtgang er nødt til at spille. Vi spiller faktisk næsten 4 af det. I offensivt, det er en sand spiller. Det er sikkert. Det er sikkert. Det er sikkert. Det ligner i hvert fald.
Så vi skal på foran 2-1. Det er køligt placeret, det må man sige. Det er da roligt. Det behøver ikke gøre svært. Nu er det foran 2-1. Det er rigtig, rigtig godt. Altså mod Lazio. Men det er også til hjemmebane. Dem skal vinde. Hvis vi skal have en chance i det europæiske fodbold. Det er nu der. 11 skud. 5 eller 2. For Lazio. Det er suverænt. Det er en fornøjelse. De skal bare fortsætte. Og Kalu er kommet ned. Det vil gerne være den hele tiden, men det er fint. Gør han på straffe, men det giver ham også lidt selvtillid. Det skal han have. Vi har jo en række dude, der er lidt af problemer. Det er da ikke livs bedste kamp. Det går for at spille. Så. En af de steder, jeg skulle have forbedret, det er helt klart det. Og det blev det i hvert fald nu. Skade i midterforsvaret. Spørgsmålet er, 18-årig eller en 22-årig, som ikke kan spille. Det er det. Der er nogle skader. Det er bare skidt. Vi skal spille igen her, tror jeg. Andre er gode, der spiller. Hvis du kommer. Hvor sætter Arne Meyer op? Ikke hans bedste. Men på minimum er bedre, så er vi 5 dem der. 5 dem. Ja. Du er også Kalu, Maja, Esvej. Nå, jeg er for dumt. Jeg er meget tæt på dig. Han bliver for lagt så. Ja, selvfølgelig. Så vil jeg sige, at de skal holde sig klart lidt, fordi det var løsligt. Løseri i forfaren. Vi ser her under udløb. Så de her fisk. Husk den bare. Igen, det er fedt. Men tror du, man kan like det? Australia. Australiske han spiller. Får lov til at prøve. Som jeg sagde, uafgjort, det vil være fint. Vi har skudt mål. Det er faktisk det vigtigste lige nu. Vi holder. Altså, hvis vi ser statistik, 18 skud. 18 skud i to mål. Det er shit. Vi kan selvfølgelig også nu. Kom så. Kom. Fint nok. 18 skud. Det er eddermed, det er de kunne have gammel skud. Det må jeg tænke. Det er alt for mange. Altså det... Jeg er ikke i tvivl om, hvis vi havde en bedre angriber foran, så var jeg ikke i tvivl om det. Der kunne, at vi skulle flere mål. Vi kan angribe. Vi har også til at spille mod bankskuddet og så videre. Der var der mange chancer. Der var rigtig mange chancer. Vi har boldbeskyttet, og det kunne bare ikke. Og så laver vi koks i forsvaret, og så kommer det. Nå, Jordan. Det er navnet, jeg nævner. Tjek det. Torun Margarita. Jan var sådan 2 uger. Gør det efter et hop. Det er jo endnu en til listen. På 1, 2, 3, 4, 5, 6 spillere, som vi godt kan bruge startopstillingen. Ja. Er til mindst samme spørgsmål? Ja. Boldbeskyttelse. Ude. Der er et overtale. God kamp, man er lidt stark.
eller han selvom det ikke lige gik så. Jeg ved ikke, hvad man laver fejl. Jeg tror, det har min skidt på ham der. Jeg spurgte frem til Bremen-kampen her om 3 dage. Så ses vi lige om lidt. Så er vi fra igen til kampen. Denne gang gælder det Aurea. Og vi er faktisk favoritter mod Vardabrem. Vardabrem kan lige gå ned til en 6. plads. Det var en god 3 før. Vi er faktisk rigtig placerende op i en af Wolfsburg top 1 kamp. Så en lige så dårlig målscore som os. Han har tabt 3 kampe i stedet for vores 2. I toppen har vi Red Bull Leipzig, Hoffenheim, Hannover, Frankfurt, Bayern München. Bayern spiller også rigtig fedt. Så, men det er Bremen, vi skal møde i dag. Jeg har lavet lidt op i vores startopstilling. Ikke meget. Lazaro, han kom ind. Jeg ved ikke også, at han har en god kamp. For mig nu. Men jeg er nødt til at rykke mig. Jeg har ikke. Jeg er lidt for tyndt besat, synes jeg. Weiser kan ikke rigtig spille sammen. Men, det er ikke meget at røde. Det var jo. Men han er ikke sådan. Det var meget. Vi spiller med Weiser selvfølgelig. Leiden, Lægge, og på midtbanen stadigvæk Skilbred, Lustenberger. Vi får heldigvis lige... Det er ikke meget pause, inden vi skal mod Hamburg. Det er lidt tæt pakket, også på den her Europa League. Gruppespil, vi har ikke. Vi har ikke en bredere skru, men lige så snart vi får... For, hvad hedder det, vores skadede spillere tilbage, så skulle vi gerne på dem hjælpe. Hjælpe på bredden i truppen, at vi også kan rotere noget. Men jeg tænker, at det er det hold, vi spiller med. Og jeg er fortrøstningsfuld. Jeg stiller mig stammen med taktik, som vi spillede med sidst. Jeg synes, den fungerede rigtig godt med Lars. Der var nogle få ting, der ikke fungerede. Og jeg tænker, at vi kan godt tro på en sejr. Jeg synes, vi fortjener for den her sejr. Og vi spiller faktisk rigtig godt. Det er bare lige det små pigtagende forsvar. Så jeg er fortrystningsfuld både for at få ind i kampen her. Vi skal have et point. Et point minimum. Gerne holde 0. Og så kan du score et mål. Det er jo ikke noget, selvom Alohan kommer lidt i gang med at score. Og så har vi vores gode skilbrød på midten. På midtbanen, som kan score for os. Så er man kommet bagud. Så er der en Kainz score. Det er ligesom en historie, der før, men vi skal tage. Så det er super. Vi spiller. Jeg er streng. Så er jeg morgen. Der er det. Jeg tror godt, vi kan få langt. Få langt lidt mere. Så er det. Nu skal vi. Nu ligger vi også ude. Forholds til målscorer. Ja. Det ser ikke fint ud. Jeg er nødt til at simpelthen skal spille lidt op. Jeg får lidt op, så er det. Det er bare en måde til det. Nervøs. Stadigvæk, vi skal lige skud. Vi kan skud sammen. Vi har bedre boldbestillelse. Det er ikke for fint, men det er ikke nok. Så
Hallo? Du. Hvorfor scorer han ikke den der? Han har så mange chancer. Det er simpelthen ikke pas. Og det er ikke godt, når det kun, det er kun sætter nogle kalukkers gerne, når han griber. Det er simpelthen ikke godt nok. Ja, der skal vi have det. Det er godt. Det er ikke sådan, som han der skal. Jeg tror faktisk, vi prøver at starte med. Og vi prøver at sætte nogle her af. Og det er der lige til. Det er der måde, kom så. Godt. Godt for. Og faktisk du. Hvad så? Ud og skulder. Sådan, hvad så? Det er ydermang noget, det bliver. Det er ydermang godt spil. Du er derud. Like det. Læg det. Ind over til, hvad så? Og det er genialt. Der skete ligesom lidt, da vi fik ham ind. Hvad så? Helt bare flere. Nej. Nej. Uff. Ja, ja. Skal nok komme. Skal nok komme. Det der tegn der, det kan jeg ikke. Skade. Igen. Jeg tror aldrig, jeg har haft et tape, hvor jeg har fået så mange skade. Ramt i nogen tider. Det er helt vildt. Jeg synes, vi er på det 3. Vi har brug for det 3. Vi har så meget brug for det. Ja. Chance igen til 14. Det er så faktisk, når jeg ikke kunne. Der er stadig ikke det, det er utroligt. Jeg skal tage det her til sidst. Det er simpelthen, så jeg kommer længere frem på kampen. Det gør vi så ikke. Jo, bare. Ja, ja. Tæt på. Det er lidt problem. Isoleret set er det jo heller ikke dårligt. Forhold til den stil, vi har. Jeg har faktisk fået på endnu. Mod et godt problem. Det var flot at komme tilbage. Nu har vi fået Lazaro ind. Han lige synes, at det her er nok også derfor, at han ligesom har været med købt. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det der efternavn der. Prøv mig, så hedder bare Matthew. Matthew. Hvordan? Det er en af de ting. Der er navnet ikke udtalt, så gider jeg simpelthen ikke se på det. Og så her. Jordan Turanagia. Name is Jordan. Jeg tror faktisk, det lyder meget fedt. Det er som det der brasilianske Ravens der. Det hedder sådan bare et navn. Hvad er det? Det kan jeg godt lide. Ja, det er jo... Det bliver så det på denne gang. To uafgjorte resultater. Ikke fordi for meget fodbold er for pengene. Det er godt, I kvitterer dig for at følge mig. Lige nu der er det ikke særlig godt fodbold, det er. Lazio 2-2 uden mange resultat. Det er faktisk ret stolt af. Simpelthen. Jo. Bremen 1-1. Der kunne godt have været mere, men der skete noget efter Lazaro kom ind. Brian Pereira skal nok først komme i gang. Men jeg er spændt på Lazaro. Jeg synes, det er rigtig, rigtig god debut. Det er fortrøstning. Jeg er fortrøstning for kommer her. Det er meget sådan. Så. Ja. Jeg vil sige tak for nu, og tak fordi I fik med. I vil videoen med like. Og husk at subscribe, kan man sige. Ja, tak for nu.